vej her, fordi ellers så kommer man da slet ikke nedad. Ja. Der er en knap oppe i toppen. Ja, ja. Det kører bare derude. Der er også for mørkt glas i de briller her. Jeg kan fandme næsten ikke se konturen i sneen.
går opad igen. Ja, det er sgu ikke, når man ikke kan se de der bunker der. Glasset er for mørkt, man bliver overrasket hele tiden. Nej. Jeg har gul glas over liggende over i bilen. Det er rent dovenskab. Ja, jeg kan skifte det. Ja. Du er bare en lille racer. Hvor jeg har den fra? Jeg har købt den. Det er bare for sjov. Så kan man optage, når man kører ned af. Så lægger man det på computeren, eller sætter det op på fjernsynet. Det er bare et helt almindeligt kamera, der bare filmer. Ja. Så må du hellere se at komme afsted. Jo, det kan også godt tage almindelige billeder, men det kan også tage video. Den er rigtig, den er god nok. Du er fjernsynet nu.